Jeg hedder Ida Marie Sørensen, og jeg spiller på U14 i ID Grønby. Ja. Og hvad for en skole spiller du for? Grønby. Og hvordan er det gået for dig i dag? Jeg har været skadet, men jeg var inde det første stykke tid, og så det sidste stykke tid. Og der synes jeg, at jeg kæmper ret. Og hvad er det, der er galt med dig? Min knogle og min hæl kan ikke rigtig vokse sammen, så jeg har haft den skade i 4 år snart, så den er lidt irriterende. Så det gør ondt? Meget. Altså hver gang du går og hver gang du spiller? Altså det kommer an på, hvor meget jeg spiller. Men jeg har også spillet kamp for mit andet hold i går. Så når jeg spiller mange dage i træk, så kan det godt finde på at gøre. Det gør ondt i perioder. Mere ondt. Men så kommer du ind i dag, da de andre lige pludselig kommer på 2-2. Mm. Hvordan kan det være? Min træner vil gerne have mig ind. Hvorfor tror du? Fordi jeg er en af de bedste, jeg ved ikke rigtigt. Ja. Og så selvom at det så gør ondt, så vil du bare spille? Ja. Jeg vil gerne hjælpe mit hold.